Det er lille Fitte, hun kan den også, alle kan den. Ja, Bare det samme. Er det lige lys, hvor man skal op og så er det hende, der skal op og synge nu, jo? Ja, hvorfor? Fordi det er hun synger. Skal nå at danse med, så skal du skynde dig. Får du sagt forskelligt ting, så kommer der ved med mange grader. Hun er altså 22. Så kommer det næste gang med 24 grader. Klokken 10 om aftenen. Der holder ikke forret. Nu har vi kigget, jeg ved ikke om jeg har sagt til dig, vi kigger de sko. Og så skal han løbe ned nu med små æbletæpper, eller hvad fanden?